PlayStation Family Condemning Today. In the PlayStation Family Condemning Today. Velkommen tilbage. Velkommen tilbage! Velkommen tilbage! For helvede, Munk, jeg fik et chok. Der er sket meget siden sidst. Vi har rundet 100 millioner streams. Det lyder helt hjertet. 100 millioner streams på Spotify. Studiet er blevet lavet, det er sgu da rigtigt. Jeg har rundet de 120 kilo. Ja, det var også dejligt. Da jeg stoppede med at vlogge her, der skulle vi til at lave studiet. Nu er vi her. Hernede, der foregår det. Herover der er mikrofonen. Hernede, der er hyggekrogen. Hvor Munk, han kan sidde og spille PlayStation og... Pæk og alt ja, I er. Vi har fået pladerne lidt løst op her og der. Du ligner ikke en, der skal optræde i KB-hallen i dag. Jeg er heller ikke blevet klippet på bilen siden sidst, du stoppede med at blog. Er det 8 måneder siden? Ja, så jeg bliver klippet nu. Jeg kan simpelthen ikke garantere, hvad det er for nogle vlogs, jeg kommer til at lave. Jeg kommer ikke til at komme med question igen. Hvorfor? Jo, der er meget arbejde i det. Der hvorfor? Jeg vil hellere lave musik med dig. Hvorfor? Fordi du kan. Derfor vil jeg lave musik med dig. Hvorfor? Fordi du er grim. Jamen, hvorfor er jeg grim? Hvorfor er det ikke? Det bliver heller ikke hver onsdag eller hver uge. Det bliver bare lige sådan der, når jeg føler for det. Fucking sindssygt. Jeg har ikke været aktiv i 8 måneder. Og så har jeg bare rundet 10.000 følgere automatisk. Det gav mig dårlig samvittighed. Så tænkte jeg, fuck det. Jeg fortsætter. Så nu gør vi det. Du er blevet meget flottere. Tak. I aften, der skal vi optræde i KB-hallen. De holder genåbning efter 10 år eller sådan noget. Ærligt ikke? Jeg er f***ing træt. Hey, prøv at se her, hvem jeg har. Hvad så vloggen? Jeg elsker Engelinge Life Lows. Vi går rundt ude foran KB-hallen. Vi skal lige ind i backstage. Det lyder meget fint, men det er med et lille lorterum, vi har fået for at sige det pænt. CK. Min ven Englando lige her, og så Mr. Clavas. Mr. Clavas. Skal du være fuld i dag? Nej, bror. Desværre. Heller ikke mig. Jeg er fucking træt. Hallo, habibos. Habibos. Det er min ven. Velkommen til Tor. Balten, Tjana har lige sagt, du er hans ven. Er du hans ven? Nej. Jeg kan godt mærke, at det her det bliver en lang og kedelig aften, så jeg har ombestemt mig. Desværre er jeg ikke tilfreds med deres udvalg af alkohol, så... Vi tager lige kiosken, og så må vi se, om jeg får optaget noget i dag. Nu gør jeg i det mindste et forsøg. Ikke også? Ikke sådan der. Ikke sidde der. Jeg ved godt, hvad du tænker. Vloggen, eller hvad? Dig. Hvem er det til? Det er til vloggen. Ham, der sidder og kigger, eller hende, der sidder og kigger på skærmen lige nu. Hvordan får man en homoseksuel til at bolle en kvinde? Ved jeg ikke. Man fylder fissen op med lort. Hallo? Det er homofobisk, det der. Nej, bro, jeg det er jo ikke. Skal jeg sulte din pikker, eller hvad? Vi er alle sammen fucking varme. Du var fucking varm. Vi er alle sammen fucking varme. Den er halv. Det er ikke så festligt, som man tror, at sidde backstage til KB-hallen. Det er det her lille bitte lokale. Vi sidder her helt presset. Hvad sker der? Og se mig og Balken, vi er på sommerferie. I Sunny Beach. Der er sådan noget fucking musikrænske underlæg. 3 minutter til. Kokain! Rom bom bom, tjek os nu single ud. Ting chang chung. Kuppehallen brænder ned igen, bror mand. Så shit! Vi har lige blevet færdige på scenen. Hvorfor siger du yes? Hvorfor siger du yes? Prøv at høre. Jeg skal opleve det! For cirka 10 år siden, der brændte Kuppehallen ned. Nu er der brandalarm igen, og man alle skal forlade salen. Vi har lige optrådt. Nå, vi ses! Forlad venligst bygningen. Forlad venligst dit egen røv. Nødudgang.
klokken den er 5 om morgenen eller sådan noget, og jeg vågnet her i sofaen i studiet. Jeg vil være ærlig at sige, at de sidste par timer er lidt sløret for mig. Jeg tænker, skal jeg sove, eller skal jeg stå op og komme hjem? Jeg tror, jeg sover. Kender I det? Man er helt smadret i hovedet og i kroppen. Jeg magter det ikke. Jeg har ikke sovet, siden jeg vågnede. Det er altså godt, vi har fået det her op. God damn it! Fucking ads. Så i al den tid, jeg ikke har vlogget, og jeg ikke har siddet og klippet videoer, der har jeg siddet her og lavet forskellige sange. Og i mellemtiden, der har min computer bare stået hernede og ikke blevet brugt til en skid. Nu vil jeg tage muscomputer frem og tastatur, og så vil jeg prøve at klippe den her video. Det var alt for den her gang. Husk at gå ind og stemme på os. Vi er nomineret til årets nye navn til Zulu Awards. I kan finde et link i beskrivelsen, hvis I har lyst til at gå ind og stemme på os. Det vil betyde rigtig meget for os. Vi ses lige pludselig.